Stop dog. Hvad er det? Ja. Det der har vi fundet øjnene på det store Det er ham til. Nej, hvad er det for en musik? Tristan, kom nu. Jamen, det er svært, når jeg ikke ved, hvad det er for en, vi skal synge. Okay, Tristan. Okay. Du starter. Ready. Okay. På loftet sidder aben med sin julegrød. Ikke julegrød. På loftet sidder næsten med sin... Nej. På loftet sidder aben med sin mango. Så god og sød. Han går, den spiser, og den er så glad. For mangoen er hans bedste mad. Og rundt omkring står alle de små fluer. Og de fluer. De vil så gerne have lidt mango. Og aben til de ring. Men aben er en lille hissig prop. Og med sin krop, den gør et hop. Jeg henter katten, hvis I ikke holder op. Når edderkoppen kommer, skal det nok blive stop. Så bliver alle fluerne så bange. Så bange. De vender sig op og et par gange. Og 1, 2, 3, så er de væk i en sæk med lakrids konfekt i en rumraket bag Holbæk. Luk med dine øjne, så er vi på vej. Sejler over vandet og ind i drømmelandet du og jeg. Drømmelandet du og jeg. Ja, den er rigtig godt. Må man så godt lige gå ud? Skal jeg ikke lige have et stykke? Giver du Anders så? Jeg kan da godt sætte den på lydløs. Ja, det jeg har gjort så. Hvem er der sidder i en juleaften sms'er, så er det jo altid det sådan. Nej, men det er også en men det er også en udskik. Det er jo fordi, jeg sendte jo kvart over 5%, jeg jo glædet jul til en masse mennesker. Hej Anders! Hej Anders! Måske ikke. Lårben. Mor. Tristan, skulle det ikke være noget andet steg? Nej, jeg vil meget hellere have flæskesteg. Ja. Det vil du. Og så må Tine godt stå her. Tina. Ja, det er store rosiner. Skal jeg tage noget, så er det? Næsten. Så kommer der en rød plet der. Det betyder, at den optager. Og så synes du godt lige gøre det der med noget. Men jeg er ikke sikker på, at det bliver så godt. Der er ikke rigtig noget lys. Der skal være meget lys til det her, ikke? Og nu kan vi se, at Lars står og tænder juletræet. Sammen med Tristan. Ja. Og nu er den færdig, den optagning. Den er færdig, nu trykker der. Der. Ja. Ja, julesang. Sådan. Og hvis du kigger herover, så kan du se den røde prik, ikke? Okay. Så skal det stå. Må jeg se den bare for Anders? Så må man bare blive lidt luftigere. Altså. Bob. Nå, hvad for en sang skal vi starte med at synge? Altså, I skal ud i lyset med den. Nej, det slutter man med. Jo, det bliver også godt lide. Helle for at stå her, så jeg rigtig lige kan hænge. Helle for at stå her. Den er rigtig flot, ikke mor? Jo. Må jeg se, Bob hænger med hovedet nedad. Og Anders, du holder fri, eller hvad? Skal jeg lige flytte? Skal jeg ikke flytte stolen? Hvor var drejen det? Nej. Nej, men jeg har sagtens været der, Søren. Skal han ikke gå Nej, op? men det er jo lige at flytte stolen. Kan da ikke gå forbi? Vi skal holde ham her i siden, så Skal jeg passe på lysene jo? Nej, men net. Ja. Så man kan kigge med til dig. Det giver mig nu til julefest. Det giver mig
og skaber fryd og fred. Og lad os gå med stille sind, som hyrderne til barnet ind, med glædes tårer takke Gud for miskundhed og nåden Gud. Men verden sætter magt og vuld, for dig er ikke kun støv og muld. I krybelar, i blodets sved, la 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 la. Sjove kan nu tændes lys i skyggers land, og retsomhedens fanen gul blev Jakobs stjerne til min sol. Kom Jesus, vær vor hyrdegæst, hold selv i os din julefest. Den skal med Davids stjernes klang dig takke højt for nytårssang. Kan vi ikke besøge dig? Er der nogen, der trækker den? Hellig er jorden, prægtig er Guds himmel, skøn fra sjæl til sjæl det lyd. Fred gennem de farver, riger på jorden, går vi til paradis med sang. Tider skal komme, tider skal den rulle, slægt skal følge slægters gang. Aldrig forstå mig tonen fra himlen i sjælens glade pilgrimssang. Efter træets grønnetter stråler juleglansen, spillemand spil lystigt op, nu begynder dansen. Læg nu smukt din hånd i min, ikke rør vel den rosin. Først skal træet spises, siden skal det spises. Peter har den gren så kær, og på trummen hænger. Hver gang han den kommer nær, vil han ikke længere. Alle vegne ud og ind, binder edderkoppespind. Mund er ikke bruger en spur, her i denne lille kur. Kræmmerhus med nødder i, er grangivelig kogleri. Juletræet på besøg, hilser os fra Ægerbøg, med besked derudefra.
skjul, ønsker os en glædelig jul. Det er en fin en. Ja, og nu Og julen var lige til påske. Hey! Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for imellem kommer festen. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for imellem kommer festen. Nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og julen har. Jeg synes, det var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for imellem kommer festen. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for imellem kommer festen. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen. Julen var lige til påske. Nu er det jul igen, nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for herimellem kommer festen. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, herimellem kommer festen. Skal vi putte Pokémon-kort ned i? Det er godt. Okay, vi skal have... Ja, den brug, du kan putte det hele Men du i. kan godt supplere dem. Alle i ekserne og trænerne skal vi have op. Viola. I flade rækker. Nej. Viola. Kan du lige holde din bil op? Liva. Hvad er det? Liva. En dag du kommer hjem til farmor, vi er gode til, så skal vi se den her. Ja, Det er bare farmors yndlings. så lad os gøre det. Sound of Beauty. Prøv lige at se den her. Prøv at se. Sådan. Okay, det her er også en træner. I dag er jeg flere december. Hey, den her har jeg faktisk kigget. Det her kan være min nye skraldepose. Nej, Tristan, der har du puttet kortet noget i. Der er bedre gemt til ting og sager. Lad være med det der, Tristan. Det er det her til mig. Kom her med det. Jeg har ikke puttet. Nej, men det skal du have. Det skal du have. Du skal da også have det der i. Giv mig det der papir. Det skal jeg. Det er lige at få. Så lad være krøl. Ja. Hvor herligt. Jeg kan miste mine støvler, jeg ved. Ikke hvor rugdøj for mine støvler på her. Kan man komme ind og for at få lidt varme her hos jer? Hvor herligt. Jeg kan miste mine støvler. Hvor herligt. Med juletræ og alting. Rigtig glædelig jul alle sammen. Rigtig glædelig. Julemand, skal du ikke sidde ned? Jo, det vil jeg rigtig gerne, min lille ven. Jeg ser ikke så godt mere. Det er dig, min kære ven. Hvor herligt. Jeg kan ikke. Jeg ser, hvad det er for en. Hvad er det? Det er en snemand. Han ser gavmild ud. Det er han også. Er han det? Er han det, ja? Ja. Herligt. Sikken et velsignet juletræ. Herligt. Ja, og vi har flere gaver, end du deler ud på nat. Jeg har hele kagen fuldt, men mine støvler er blevet væk. Jeg er jo ikke hvor, at de er blevet af. Sæt dig ned. Har I set mine støvler, børn? Nej. De ligger nok. Måske ligger de et sted i Sverige, eller Polen måske, eller På Grønland. Grønland, ja. Sæt dig ned. Tak skal de have. Måske har du haft så travlt i år. Måske har du haft så travlt i Jeg år. har travlt hvert år, min lille ven. Og det er dejligt at dele julegaver. Men måske har du haft ekstra travlt, så du har glemt de støvler på Nordborg. Ja. Er du blevet lidt slемsom, Julemand? Den her stod derude. Min klokke. Du har da aldrig fået kaldt på det på gode. Det er da derfor. Tak, min kode mand. Unge mand. Ja. Unge mand, ja. men Og det er du da. Han er altså 70 år gammel. Ja, men for en julemand er det jo ingen alder. Og for en nisse er det kun 2 Sådan en knægt. Skal jeg lige se, om jeg kan ringe med klokken? Ja. Måske mine støvler kommer frem med det. Skal vi se hvad? Jeg lige... Ja, nu skal jeg hente dem. De kom lige her. Der kom en øl. Hvor herligt.
træskoene. Du har slet ikke haft støvler på, Jule. Nej, men de blev jo væk, min kære ven. Jeg frygter lidt, jeg har tabt dem. Syd for grænsen, forstår du. Ja. Ja, og jeg skal vestover, jeg skal til Amerika, forstår I. Amerika? Ja. Det er langt væk, ikke? Jo, Rigtig langt væk. jeg følger med tiden, når man så må sige. Fra øst mod tænker... vest? Hvad siger de, unge mand? Fra øst mod vest? Ja, i en fuld op. Det gør jeg. Og jeg tænkte måske, om jeg kunne starte med at se, om jeg har en lille... Ja, allerførst. En julesang. På loftet sidder med sin julegrød. Hvad er det? Sin julegrød. Åh. Er det svensk? Nå, det er en sang, ja. Ja. Hvis vi skal synge den kærlige julesang, min lille ven, så skal jeg lige have mit altid. Jeg skal lige se, hvor har jeg hende her. Jeg har jo Søren Jensen med så mange. Nej. Det var ikke den, jeg skulle bruge. Min krølske, selvfølgelig. Så pys med støvlen og bare jeg har min krølske. Ja, det. Så, nu kan Var det på loftet sidder nissen? Med sin julegrød. Ja, det gør han. Skal vi starte den sammen? Ja. Herligt. 1, 2, 3, nu. På loftet sidder nissen med sin julegrød. Sin julegrød, så god og sød. Han ligger og spiser, og han er så glad. For julegrød, det er hans bedste mad. Men rundt omkring så alle de små rotter, og de skotter, og de skotter. Vi vil så gerne have julekorter, og de står om næsten til de ring. Men næstefar han bruger med sin store skæg. Endnu se, han kommer væk. For jeg vil have min julegrød i ro og fred. Og ingen hele med. Rotterne de hopper og de danser, og de sænser, og de svanser. De klikker efter brøden, og de danser, og de står og næsten til de ring. Men Nissefar lille nissepop, og med sin krop, han kan gøre et hop. jeg henter katten, hvis de ikke holder op. Når katten kommer, skal det nok blive stop. Så bliver rotterne så bange, så bange, så bange. De vender sig og hopper et par gange, og 1, 2, 3, så er de væk i en sæk. Med en priskonfet i en rum raket i Holbæk. Ja, hvor herligt. Det er lige noget, der gør julemanden glad. Liva! Værsgo, rigtig glædelig jul. Jeg kan nærmest gøre lidt mere hernede. Jeg gør da det. Til Hvad står der? Til jule, kan jeg mærke, der står. Værsgo, min lille ven. Og rigtig glædelig jul til dig også. Nej, hvor er I nogle pragtfulde unge mennesker. Og Ja, det må I da. lidt mere modne mennesker, skal jeg lige hilse at sige. Det er en sand fornøjelse at være her. Kender I den navn Rudolf? Rudolf med den røde tud. Rudolf! Han var en gammel rensdyr, som strækkede de ud. Alle de andre rensdyr lå og han blev flov over sin røde næse. Det var ikke spor af sjov, men en tåret julenat, julenæsse træ. Jeg kan ikke
lys for mig, og vi kan tro, at Rudolf næste som et fyr. Skål for de røde næser, dejlige juleeventyr. Skål! Skål! Tusind tak alle sammen. Jeg synes, jeg så en vand. Ej, den er flot på Tristan. Hvor bliver den anden gave? Tak farvel. Se, hvad jeg får Tristan på min næse. På der er... Prøv at stille vind under lampen, kan du ikke det? Meget, meget Far, jeg vil godt med dig. Det synes jeg hørte. Ja, jeg ved ikke. Træets grønne top, stråler juleglansen. Spillemand, spil lystigt op, nu begynder dansen. Læg nu smuk din hånd i min,